Velkommen til Fanhuset Badeværelse. Medbring venlige kameraer på grund af copyright. Hvem skal så synge? Christina får en ny sanglærer. Kan du synge? Nej. Nå, jeg skal synge. Nej, du skal synge nu. Nej, jo. Hvem er din sanglærer? Nå, ved jeg ikke. Jeg vil ikke sige det. Nej. Angel of toilets. I'm the angel of toilet. Hvem snakker du med? Ikke med nogen. Kom, vi skal ned og drikke. Ja, okay, vent lidt, så skal jeg lige skifte. Okay. I'm the angel of toilet. Og jeg kan ikke modstå din smukke sang. Kom, Christine, hvor er du? Hvem er du? Jeg er gal. Jeg er forvirret. Jeg er ked af det. Jeg er gal. Undskyld. Nej. Jeg er glad. Ansyn. Fandt så op på badeværelset, den hænger jeg sammen. En time senere. Jeg er glad. Vi skal giftes. Nej, jeg vil ikke. Christine, jeg redder dig. Nej, du gør ej. Nej, slip ham fri. Nej. Nej, slip ham fri. Nej. Jeg er gal. Okay, Nej, jeg har intet liv. Jeg har ingen kæreste.